Sidst fulgte vi Baggrundsbandets forberedelse til deres første turné. Og nu er det tid til at tage afsted. A, B, C, 7, Jeg hedder Peter, jeg er manager for bandet her, og udover det der er jeg gadepræst i Odense og præst i Domkirken. Jeg hedder Claus, jeg er 42 år. Jeg er bandleader og pianist i Kirkens Korshærs Baggårdsband. Jeg har været hjemløs i 4 år. Jeg hedder Else, og jeg er sangerinde, og jeg har også gået på vejen som vagabond. Jeg kommer fra Norge, og jeg er 57 år. Mit navn er Claus. Jeg er 55 år. Jeg har spillet guitar. Jeg har været hjemløs i 4 år. Jeg hedder Bo, og jeg er bassist, og jeg er 36 år. Jeg er lige pt. Der er jeg sådan set hjemløs. On the highway, on the road again, with a trailer packed on the Altså, hvis I spørger nu ind, kom ud we Odense. are on the Hallo, lige et road øjeblik. again. Eller er det skide røv? Er I sikre på, at vi har det hele med? Bandet skal en tur til Nordjylland, hvor de skal spille 5 koncerter på gaden og i kirken. Vi havde en pragtfuld tur, og det var simpelthen solen skinnede, og traileren fulgte med hele tiden, og bilen gik i stykker, og drengene var i, eller hele bandet var i fantastisk humør. Det var en lang tur, og det tog 6 timer at komme herop, så tænkte jeg, hvad skal vi lave i 6 timer? Men altså, de sad bare og hyggede sig, fordi nu skulle vi på ferie og have det rart. Du skal få ind og se, hvad det er. Der er nogen af os, der skal passe på hulkasser. De var det, de skal ind den dør der. Ja, det virker. Wow! Kan du se gulden, Claus? Ej, det er bare det. Ej, hold da op, mand. Simpelthen. Det er guf. I mangler jo et bandmedlem med her på turen. Jeres trommeslager. Ja, det er dybt tragisk. Han blev arbejdsramt, så det er ikke godt. Han var så ked af det. Han har fået arbejde, og det er jo altid, at han kan få fast arbejde. Det har han længes efter mig længe. Og så kunne han ikke få fri til at komme med. Og det er jo meget... Det er synd for ham, og det er kedeligt for bandet. Men det er jo de betingelser, som vi lever over. Han kunne ikke få fri, fordi han lige var startet på sit nye arbejde. Efter jeg har lige fået et nyt engagement den 9. december. What? Okay. 4 dage efter, vi har spillet i Bolbro. Til 5.000 kroner. Sådan. Okay. For 3 kvarter. For 3 kvarter? Nej, det er dejligt. En torsdag middag. Ja. Torsdag eftermiddag. Ja. Det er fint. Hvor er det hen? Udsatterådene skal have en eller anden stor konference. I Odense. Det er på hos Andersen. Og så er der en pause om eftermiddagen. En frugtpause. Og i frugtpause, der vil de gerne have lidt musik. Don't put your spell on me, baby. Don't get the spell on me, baby. Don't turn your back on me, baby, 'cause you might make up my magic sticks.
når Else først er på, så er hun på. Og hun har, det fik jeg at vide efter koncerten i Klosterkirken, det kan jeg ikke rigtig bedømme, men der var en musikpædagog, der sagde, hun er en helt vild god performer. Og det er hun også. I need you so bad, magic woman, don't leave me alone. Så var den der. Hvordan er det at lede de andre i bandet? Lytter de efter, hvad du siger? Ja, det gør de. Det gør de. Jeg synes selv i starten, at jeg sådan var meget krakilsk, sådan meget perfektionistisk og stop hele tiden, når jeg synes, der var noget, der var forkert, selvom der ikke rigtig var nogen andre, der lagde mærke til. Der var der ikke noget galt. Jo, kan jeg så finde på at sige, ikke? Men de stoler på mig og mine musikalske evner. Og jeg stoler også på deres, ellers så vil jeg jo ikke, hvad skal man sige, lede dem i en retning, hvor jeg synes, at det kunne lyde endnu bedre. Nu har vi jo præsten med, så inden han tager, så siger man... Ved jeg ikke. Skal vi synge? Ja, lad os synge. Vi synger så ikke. Okay, så vi gør det kort. Gør vi dig det? Alle gode gaver, de kommer ovened. Så tak da Gud, ja, pris da Gud for al hans kærlighed. Roen sænker sig over bandets sommerhus i Vendsyssel, inden et tæt pakket koncertprogram de næste par dage. Glæder du dig til i morgen? Men jeg glæder mig til morgen. Ja da. Skal vi få lidt gang i de folkene, når jeg bor heroppe? Ja. Det bliver da nat, ja. Hvad siger du, Bo? Ja, det er sgu spændende. Ja. Dobbeltkoncerter. Skal du smile det Altså, bredeste bruger den ene smil, som jeg har? generalprøve. Hvad siger du? Jeg bruger den ene som generalprøven. Der er altid nerver på. Der er altid nerver på, men der er ikke flere nerver på, end jeg ved, at bandet, de er parat. De øvede i går aftes, og jeg havde en helt vildt god øver, og var helt høje efter at have spillet sammen i går aftes. Det er jo altid lidt spændende at komme til et nyt sted, og det er også spændende at komme til sådan en ny landsdel, hvor jo kulturen og sindelaget er lidt anderledes, end det er i Odense. Altså, det er altid spændende. Men altså, sådan det rene håndværksmæssige, det er jeg ikke nervøs for det kan de. Jeg har personligt svært ved at sådan sige en bestemt ting i løbet af en dag. Det bliver rigtig godt. Altså, for mig at se, der er det nok fra man står op til man går i seng. Det er hele det samspil, der fungerer den dag. Det er alle de ting, der sker omkring en. Både i forbindelse med musikken, men også det sociale, de mennesker, man møder, og det mad, man spiser. Altså, man kan spise en leverpostej, men jeg synes, det var himlen lige nu, ikke også? Og andre gange, så skal der bare meget mere til. Altså, det er alle de sådan, små oplevelser, man får en dag igennem. Vi spiller sikkert de første 4 numre. Skrub hammerne forkert. Så må vi sige, det kan ikke sikkert, vi spiller så godt, men vi har præstens velsignelse. Med sommerfugl i maven er det tid til at forberede sig på turnéens første stop. Musik på gaden i Brønderslev. Det er fedt at komme på gaden, når folk kommer forbi, og så spille for dem, og hvordan de sådan står og kigger og rocker med, og har sådan... Du ser, at de har en god oplevelse, og det er fedt at gøre mennesker glade. Og det er endnu federe for bandet at have den oplevelse. Vi kan gøre mennesker glade med vores musik. Det er simpelthen det er den største glæde, jeg har. Det er at se, hvordan de kan gøre andre glade, og gøre sig selv glade, og selvfølgelig også gøre mig glad.